Der er nok nogen, der har købt sådan en focaccia-bolle i en 7-Eleven, og normalt er det jo ikke noget, der er sådan noget særligt. Men givet de rette omstændigheder, så kan det jo være det mest fantastiske måltid i verden. Og en gang, her i byen faktisk, hvor jeg skulle hjem herfra, og det var rigtig sent, eller nærmest tidligt om morgenen, jeg havde ikke fået noget aftensmad dagen før, jeg havde kun fået en masse øl, og hele min krop skreg på fedt og på salt. Og jeg husker det simpelthen så tydeligt, at jeg gik ind og købte sådan to focaccia-boller, og så stillede jeg mig ud og ventede på, jeg kan ikke huske, om det var den første morgenbus eller den sidste natbus. Og så spiste jeg det, og det var ligesom englene sang. Altså, det er det tætteste, jeg har været på en religiøs oplevelse. Det var en focaccia-bolle fra 7-Eleven.